grine, hvis det kommer igen. Og jeg er der bare alene i det her rum, det gør. Der. Jo flere er derinde, jo flere kan jeg få i mit fondgab. Det er en etter. 3, 4, 5, 6, det er gul. Det er bare ekstra slag. Du skal stå på gul. Det er bare ekstra slag. Hvad er det? Bare stil dig lige foran den grønne nu. Han siger ingenting. Han slår bare. Se. Helt over hjørnet. Videre. Videre. Du skal have en 6'er nu. Hvis du vinder, så vil jeg have den ene totem. Ja, du vinder nu. Giver han dig? Jeg bytter mig ikke engang. Men så byt mig om. Han snyder, mand. Der står ikke nogen steder i finale. Kigger. Giver han dig? Nej, jeg prøver at det sammen med faktisk godt.